Tonen slået an, højtideligt, flot og smukt, synes jeg i hvert fald. Det er en meget stor glæde at invitere jer, eller byde jer velkommen til denne lægevidenskabelige medicinske kandidatafslutning, som traditionen tro bliver holdt i et meget både formelt og uformelt ramme. Jeg håber, I kommer til at nyde de næste 2 timer, hvor vi skal ske utrolig mange forskellige ting. Det er jo lægevidenskabelig kandidateksamen ved Faculty of Health, som vi kalder det på jysk, eller bare Health. Og det er altid rart at se, at der er så stor opbakning bag det her arrangement. Jeg kan fortælle, at vi er tæt ved 700 mennesker samlet i dag. Der sidder faktisk et par hundrede i en tilstødende lokale ude ved siden af, hvor vi videotransmitterer. Som noget relativt nyt, så streamer vi også hele seancen, således at pårørende og familiemedlemmer i USA og andre steder kan sidde og se på arrangementet lige nu. Så vi er med på beatet, kan I godt høre, ikke? Velkomsten glæder naturligvis først og fremmest jer 174 nye læger, der sidder her. Så mange er der faktisk i dag, og det er faktisk rekord. I har nået et fantastisk mål i jeres liv, så velkommen til jer for det første. Men der sidder jo en masse mennesker, som jeg sagde lige før, der har støttet jer i alle mulige sammenhænge. Der har været forældre og bedsteforældre, og jeg ved ikke om børnene har hjulpet, men de har også været der i hvert fald i hele processen. Dem vil jeg også gerne byde velkommen til, og de skal også have en fortjeneste i hele jeres det mål, I nu er nået her, fordi det er meget, meget stort at nå den medicinske kandidateksamen. En særlig velkommen skal også lyde til vores festtaler, Michael Rørt, og dig kommer jeg meget mere i detalje tilbage til senere. Som jeg sagde før, så siger vi i dag farvel til et hold, et rekordstort hold på 174 nye læger, der senere i dag skal aflægge ed. Og jeg vil starte med at sige rigtig hjerteligt tillykke med jeres veloverståede eksamen. Der er mange ting, der er sjovt ved at være dekan, men der er mange, der tror, det er sådan et kedeligt administrativt job. Det er faktisk meget spændende, og der er et par gange, hvor det er rigtig, rigtig sjovt, ekstra sjovt. Det er blandt andet, når jeg i januar og i september måned byder velkommen til hold af ca. 250 nye unge, glade, spændte og forventningsfulde unge mennesker, fordi de skal ind i et studie, der bare er utroligt spændende. Det foregik faktisk onsdag i sidste uge, hvor der kom det sidste nye hold. En anden ting, der også er spændende, det er sådan en dag som i dag, hvor man stadigvæk med unge, glade, forventningsfulde, lidt rynkede og lidt trætte, alligevel eksamensrynkede trætte læger sidder her og skal ud i livet. Det er simpelthen fantastisk. I slutter en epoke i jeres liv, og en helt ny skal starte. Og jeg håber virkelig, at I har haft nogle inspirerende liv de sidste, eller 6-7 år de sidste par år hos os her på Aarhus Universitet. Vi synes, det er en fornøjelse at have jer gående her. Så den første melding til jer, det er, at det bliver spændende. I skal ud og virke. Der er nok at lave i, der er nok at rive i. Og I starter om ganske få dage, måske nogle af jer allerede i morgen, jeres videre uddannelse. Som nybagte læger, der er man fyldt op med en kæmpe stor viden. I har læst bøger op og ned af stolper og kan en hel masse i teorien. Men nu skal det ud og bruges i praksis. Det er nogle gange svært. Der er noget, der hedder KBU og andre forhindringsløb, man skal ud i. Og det med at være så fyldt med viden inden for det medicinske område og skal ud og bruge det i praksis, det med at få det til at binde sammen, det er faktisk meget, meget svært. Michael og Ole og Berit og hvem der ellers sidder hernede, der har været hårdt arbejdende kliniske læger i et stykke tid, ved præcis, hvad det drejer sig om. Man får et kulturschok, når man skal ud og stå på en skadestue og tage imod syge og dårlige skal prioritere osv. Så det der gearskifte fra teori til praksis, det bliver spændende, det bliver sjovt, men jeg kan godt love, at det bliver udfordrende. Jeg husker, det er faktisk en historie, jeg fortalte før, jeg husker en af de første vagter, nattevagter, jeg selv havde haft, og jeg bor i Odder, det gjorde jeg også dengang, at da jeg kørte hjem fra nattevagten, der var jeg så smadret, jeg var ved at køre af vejen 2 eller 3 gange, simpelthen i ren og skær udmattelse. Så cykel hjem, eller køre bussen hjem, toget hjem, et eller andet. Det jeg prøver på at komme frem til, det er, det med at få den teoretiske viden til at hænge sammen med det virkelige liv, I starter med om lidt, det er svært, men det er knamespændende. Glæd jer rigtig meget. I tilhører jo en årgang med gode fremtidsudsigter. Man taler meget om, at universiteterne uddanner til arbejdsløshed osv. Det gælder ikke lægeuddannelsen. Der mangler stadigvæk folk i sygehussektoren, i den primære sektor, på universiteterne, i industrien og alle andre steder. Så der er rigeligt af muligheder for jer. Og jeg plejer at sige, at lægeuddannelsen er nok en af de uddannelser, der er størst muligheder i. Det er simpelthen til selvbord. I står virkelig og kan vælge, hvad I vil. Men vælg rigtigt, og det kan være svært, og så gå efter det. Så selvom der nogle gange er sådan en svær pessimisme over, at man ikke kan få stilling, når man er uddannet på universitetet, så gælder det ikke også. Så jeg er svært ved at opretholde den kære pessimisme. Lægeuddannelsen og alle de andre uddannelser, vi arbejder meget med,
gør vi alt, hvad vi kan for at gøre bedre. Allerførst, som jeg lige har sagt, så gør vi meget for, at der skal være en god sammenhæng mellem det universitære niveau og når man skal ud og arbejde rigtigt. Vi har faktisk igangsat noget i 2011, som I ikke får gavn af, fordi det startede først i 2011. Det er, at de nye kandidater, der startede fra 11 og frem, kandidatstuderende på medicin, de er faktisk, de arbejder som minilæger ude på sygehusene, så de får meget mere klinik i deres semester igennem hele deres kandidatuddannelse. Og det gør, som jeg sagde før, at det der clash, når man så er færdig, det tror jeg bliver mindre. Jeg tror, man er mere beredt til at tage sig af læge som, eller arbejde som job eller som læge. Et andet mål, det er, at vi meget gerne vil have, at man kommer hurtigt igennem. Det er også Morten Østergaards ambition, det er, at man skal hurtigt igennem. Vi har faktisk en gennemførelsesprocent, der er over 80%, vel at mærke, uden at gå på kompromis med kvaliteten. Det slår alle andre uddannelser ved de danske universiteter, og det er takket være, at vi har sådan nogle dygtige, kloge mennesker, der giver den gas. Så det er rigtig godt. Så tak for det, at I holder vores procent højt oppe og kommer hurtigt igennem selvfølgelig. Ikke? Det tredje mål, det er selvfølgelig, at vi gerne vil have et godt studiemiljø. Og I hører sikkert tit om, at der er mange, der på universiteter føler sig ensomme, og man er sådan en alene pære, der render rundt i parker og andre steder. Der er meget, meget stor tilfredshed med vores studie. Og der er, og det tror jeg, fordi dem, der vælger at læse medicin og bliver læger, de er lavet af specielt stof. Man har faktisk et socialt gen, og man er rigtig, rigtig god til at finde sammen i grupper. Og det skal I blive ved med, fordi det bliver også svært i jeres efteruddannelse, som jeg har sagt. Så det faglige fællesskab, man har, det skal I blive ved med at udbygge, og blive ved med at være gode venner, blive ved med at have nogen omkring jer, spørge, spare og alt det der med de bedste folk, I har. Som jeg allerede har proklameret, så skal I jo lidt senere i dag aflægge jeres lægeløfte. Og som I allerede hørte, dengang vi var til fest i Tivoli Friheden forleden dag, så er det jo et gammelt testamente, eller ed. Det er indført i 1815, og det har rodet helt tilbage til den hippokratiske ed 500 år før Kristi fødsel. Ja, det kommer vi tilbage til senere. Det bliver spændende. Det bliver ikke helt så vidt løftet som i lørdags, men det finder vi også ud af. Det diskuteres nogle gange, og det er også det, Lone Winther, hun adresserede i lørdags, det er, om det holder det lægeløfte egentlig i dag. Man kan sige, i tider, hvor man har privathospitaler, hvor velbemidlede folk måske kommer først frem i køen osv. Jeg mener stadigvæk, at lægeløftet holder vand, selvom det er en gammel instans. Og jeg synes egentlig, nu er Astrid Krag jo desværre lige gået af i går. Jeg synes faktisk helt seriøst, vi har haft en sundhedsminister, som har adresseret nogle ting, der er meget, meget vigtige. Hun har faktisk taget fat i, er der et problem med, at læger arbejder med industrien? Hvad med det psykiatriske område? Også en anden vigtig ting. Hvad med social ulighed i sundhed og sygdom? Så hun har taget fat i nogle rigtig, rigtig gode ting. Som jeg sagde til et interview til Dagens Medicin i går, så er der også nogle ting, hun ikke har gjort helt så godt. Blandt andet den åbne adgang til sundhedsdata. Men det er en helt anden diskussion, og det tager vi et helt andet sted end her. Inden jeg nu lige sætter mig ned lidt for en stund, så vil jeg endnu en gang byde jer tillykke med jeres velafståede eksamen. Nu kommer vi til noget der, så jeg har sagt, at Michael Rørt kommer. Det bliver det stort øjeblik, men der er måske øjeblik, der er endnu større. Det er, at vi faktisk skal høre en af jer nye kandidater holde festtalen, tale os andre. Så jeg vil meget gerne byde, og høre nu efter, kan med Nis Brix Laugesen til podiet. Og han skal sige et par bevingede ord på vegne af jer nyudklædte læger. Så indtil videre tak for ordet, og Nis, please.